Hej, jeg hedder Jon Kjær Nielsen. Jeg vil gerne kort fortælle dig om mit dagskursus i arbejdsglæde. Arbejdsglædeambassadøren er et kursus for dig, der brænder for at påvirke fællesskabet på arbejdspladsen. Kald det trivsel, kald det psykisk arbejdsmiljø. Jeg kalder det oftest arbejdsglæde. På kurset vil du få konkrete redskaber til at bruge i hverdagen. Kurset blev til, fordi jeg har en passion for at påvirke menneskers dag positivt. Jeg har holdt rigtig mange foredrag om emnet og vil gerne lave noget med noget større tyngde, noget mere dybde. Og derfor det første kursus i 2013. Vi sad 10 dedikerede mennesker rundt om bordet, og i dag er jeg glad og stolt over, at kurset er udviklet derhen, hvor hvert hold er fyldt op, og vi får en dag fyldt med energi, rigtig god inspiration og nogle rigtig gode diskussioner, der munder ud i beslutninger om konkrete aktiviteter til tiden efter kurset. Kurset kunne være noget for dig, uanset om du allerede arbejder med arbejdsglæden på din arbejdsplads, eller om du bare gerne vil tage de første skridt i den retning. Tidligere deltagere har været blandt andet arbejdsmiljørepræsentanter, tillidsfolk, ledere og medarbejdere med en særlig interesse i at påvirke deres dag positivt. Her på siden kan du læse mere praktisk information, du kan se de næste datoer med ledige pladser, og du kan tilmelde dig med det samme, så er du sikker på at få en plads. Hvis du har nogen som helst spørgsmål, så tag endelig kontakt. Det gælder også, hvis I sidder og overvejer, at vi måske skulle have et helt hold ude ved jer. Jeg glæder mig rigtig meget til vi ses.